Når vi har fået hældt op, så bliver vi lige nødt til at ryste beholderen. Og det gør altså, at vi får det her væske på dampform. Fedt. Mega fedt. I sidste ende giver det evolutionær mening, at vi leger med frygten. Fordi at vi dermed bliver klogere på, hvordan man håndterer en trusselssituation. Kampen mod tuberkulose blev nok til den største begivenhed i det danske sundhedsvæsen i første halvdel af 1900-tallet. Og blandt andet gik man til kamp mod spytteriet. Tuberkulosepatienter gik med sådan en beholder, hvor de gemte deres spyt.